Værsgo. Hej og velkommen til Fun Channels YouTube-kanal. I dag laver vi en særlig video i anledning af Rasmus' fødselsdag. Sig hej, Rasmus. Hvad så? Jeg vidste, hvad du ville sige. Det var ting. Nå, men tiden er knap, så skal vi ikke bare komme i gang. Ja, vi er ved at finde et studie. Lige nu optager vi på mit værelse, men vi finder et studie hurtigst muligt. Hey, kom tilbage på mig. Nu er det jo ikke dig, det handler om dig. Ej, det handler om dig, fordi det er din fødselsdag, og du bliver 14. Jeg kan huske, der med Rasmus. Han var sådan en lille purk, og det var jeg også. Jeg var selvfølgelig højere end ham, fordi det er jeg altid. Og han var sådan, hvordan skal jeg sige det? Nej. Han var sådan, vi havde i hvert fald nogle gode hobbystunder i vores forældres seng. Som Superman og Batman. Forresten glæder jeg til den nye Superman vs. Batman film. Og der kommer også snart den der Civil War. Hvilken side er I på? Iron Man eller Captain America? Men Rasmus, jeg husker du fik Facebook. Du var så glad. Og så blev du russer. Ja. Nå, men nu skal vi hen til nogle af de sjove ting. Så lad os komme i gang. Pas på, Pia. Pas på, hekse. Jeg har en stor tryllestav. Kan I se min store tryllestav? Abracadabra. Så lad os se, nu tryller jeg den der vandflaske. Abracadabra. Wow. Ja. Og prøv lige at se, nu forsvinder det her. Men ja. Jeg kan også forvandle mig selv. Abracadabra! Det virkede. Because I am sexy. I am sexy. I am sexy. Sexy lady. I am sexy. Okay, And I know it. Godt, jeg skriver. Vores næste gæst er Jorsten Bæver, der kommer og synger, så her kommer han. Hej, jeg hedder Jorsten Bæver, jeg kommer fra Norge. Det er et godt land. Det er en smuk land. Men nu skal jeg synge mit monsterhit. Jeg rapper, mens jeg hopper. Jeg rapper, mens jeg hopper. Det er flot. Jeg ryster din krop op og hop. Jeg vil have mere af din krop. Jeg vil have mere af din krop. Op og hop. Jeg vil have mere af din krop. Op og hop. Jeg vil have mere af din krop. Er det okay, Bæver? For helvede. Hvem fuck ligger et fucking nissehue? Jeg er forkendt til YouTube. Skrider jeg forkendt til din kanal. Så rend og hop. Rap og hop, dit svin.